Endnu en lille status fra fremtidens fjernvarme. Vi står her ved vores havvands testanlæg. I forbindelse med etablering af havvandsvarmepumpen blev vi hurtigt klar over, at havvand er faktisk et svært medie at arbejde med. Og der dukkede ret hurtigt en masse spørgsmål op om, hvad er de rigtige materialer, hvad er de rigtige rør, hvad er de rigtige hastigheder, hvor lang tid tager det, før at biologien vokser ind i vores rør. Så for at få nogle svar hurtigt, fordi vi kiggede rundt i litteraturen, vi spurgte en masse rådgivere, ingen kunne give os nogle ordentlige svar, så valgte vi simpelthen at bygge en testopstilling. Så vi fik lov til at Esbjerg Havn og stille det op her ved en gammel rampe. Og grundlæggende så tager vi noget vand ind og pumper igennem nogle rør, forskellige typer rør, forskellige størrelser rør. Og vi kan så åbne rørene og se, hvad det er for nogle materialer, der sidder i det. Vi har testet nogle forskellige typer rør i forhold til, hvad vi godt kunne tænke os at bygge med. Og da vi kiggede på det, der havde man PI-rør, det er de sorte. Og vi havde nogle glasfiberrør eller gabrør, det er de sådan, lysegrønne, vi har herhenne. Og vi vidste ikke rigtig, hvad hastighederne var. Vi har læst i litteraturen, at overfladens glathed var meget vigtig i forhold til, om de her dyr ville sætte sig fast, og hastighederne. Så derfor har vi forskellige dimensioner og forskellige rør, og har en pumpe, som pumper det igennem. Og så har vi undersøgt og kigget, og ud fra det har vi konkluderet, at gabrør, altså glasfiberrørene her, med en hastighed over cirka 1,5 meter per sekund, ser ud som om, at det er den bedste løsning. Men vi erkender også, at dyrene kommer til at sætte fast. Vi ved ikke, hvor meget eller hvor tit. Så det er en af de ting, vi har blandt andet fået hjælp af Fiskerimuseet til at være det at svare på. Men vi har også indrettet vores system, så vi kan rense det. Vi ved ikke, hvor tit, og vi ved ikke, hvor svært det bliver. Men det er noget, vi skal finde ud af, når vi starter vores anlæg op. I din forsyning i fremtidens fjernvarmeprojektet er vi jo primært ingeniører. Og vi måtte jo erkende meget hurtigt, at vores forståelse af, hvad der foregik i det her vand, det var lidt begrænset. Så derfor var vi så heldige, at Fiskerimuseet gerne ville hjælpe os med at forstå biologien hernede. Og derfor så startede vi en række forsøg op, som blev planlagt og styret af Fiskerimuseet. Og resultatet, vi skulle få ud af det, det er forhåbentlig en mere sikker drift. Og en drift af vores havvandssystem, som bliver uproblematisk, men også hvor vi kan lave den mekaniske rensning og måske forstå de dyr og hvad der skal til, for at de ikke sætter sig og henter driften. Vi fik jo spørgsmålet, om vi kunne hjælpe med at finde ud af, hvornår de her dyr, som er et problem i rørene, de faktisk er nede i havnen. Nogle af de dyr, der er problemer med i rørene, det er blåmuslinger, som de fleste nok kender, og så er det de her ruer, som nogen måske kender som små hvide kalkhuse, som man kan se på undersiden af skibene og på blåmuslinger. Det er også dyr, og de er store problemer i rørene, fordi de sætter sig godt fast og kan være svære at få ud. Inden de er blevet til blåmuslinger og ruer, som sidder i rørene, så har de været en lille planktonorganisme, som svømmer rundt i vandet. Der er utrolig meget plankton ude i vandet, og det er mikroskopiske organismer, som man skal bruge et mikroskop for at se. Så det vi har gjort, det er faktisk at være nede og tage prøver af det her plankton, som man kan sige er dyrenes larver. Hvornår er de her larver nede i vandet, for at lave en vurdering af, hvornår kommer de mund så i rørene. Og det bruger man sådan et planktonnet til her. Så en gang hver 14. dag er vi hernede på havnen og sætter planktonnettet i vandet, hvor vi trækker det 3 meter op gennem vandsøjlen, så vi ved, hvor meget vand vi har fået igennem, og så kan vi regne ud, hvor meget plankton der er per liter i havnen. Det kommer vi ned i sådan en lille prøve her, så alle prøverne er faktisk, alle dyrene er hernede i prøven, så mikroskopisk er det, at man faktisk slet ikke kan se dem med det blotte øje. Der er også utrolig meget plankton i prøven, som ikke er relevant for projektet her, men det vi så går ind og tæller, det er larverne af de her ruer og blåmuslinger og eventuelt østers og andre interessante dyr. Og så ser vi på, hvornår i løbet af året er der flest af dem hernede. Og det vi kan se, det er faktisk, at der er planktonorganismer hele året hernede. De her ruer især kan man finde året rundt hernede, så der er ikke noget tidspunkt i løbet af året, hvor man kan sige, at her er slet ikke noget plankton. Nu er vi lige gået i gang med år nummer 2, for det er jo også sådan med sådan noget biologi her, det er meget afhængigt af temperaturen, så hvis man har et koldt år, så vil det ikke se ud på samme måde, som hvis man har et lidt varmere år. Så vi tager et år mere og ser på, om vi kan standardisere det lidt. Men der er rigtig meget plankton her i havnen, og det er jo spændende for en planktonnørd som mig. Forsøgene, vi har lavet hernede, har lært os en masse ting om havvand.
og i høj grad også samarbejde med Fiskerimuseets biologer har bibragt os en stigende forståelse. Så på baggrund af kan man sige, forsøgene har vi jo valgt et gabrør, som vores forsynings havvandsrør er blevet udført i. Og det hænger sammen med dels at vi har en glat overflade, som gør at de her ruer og muslinger, larver, har meget svært ved at sætte sig fast. Og dels så kan de udføres med en sammenstukning, hvor vi har meget lille kanter, som gør, at de ikke sætter sig. Læringen her det har været, at alle de steder, vi har de mindste overgange i de her rør, når man åbner dem op, det er faktisk her, muslingerne sætter sig. Så steder, hvor vand det strømmer med en god hastighed, der kan larverne ikke få fat. Men alle de steder, hvor vi har de mindste kanter, overgange osv., hvor der ligesom er et naturligt sted, hvor vandet står en lille smule stille, det er der, de sætter sig fast. Så hastighederne er vigtige, og hele udførelsen af rørtracéet i forhold til, hvordan vi laver sving og skubber rørene sammen. Den præcision, det har vi lært meget om her. Vi har lært lidt om livscyklerne for de her dyr. Vi kan se, at 48 timer, så lang tid tager det cirka, før en larve er kommet ind til, den egentlig har dannet en skal, altså den sidder fast, og der er noget kalk og noget hårdt materiale. Og det har selvfølgelig givet os en del betænkeligheder i forhold til, hvordan skal vi rense det her, hvor store kan muslingerne nå at blive, og hvad er vores rensesekvenser på det her, for at vi er sikre på, at det ikke gror til de muslinger. Udfordringen med muslinger, og det er jo et velkendt problem med alle, der arbejder med det, det er, at man kan sige, sådan et pumpet rør er en tag-selv-buffet. Altså vandet, hvor der er plankton i, som muslingerne lever af, det kommer flydende hele tiden, så de skal sådan set bare sidde med munden åben. Så det er lidt ligesom at tage på Mallorca i 14 dage med tag-selv-buffet. Man bliver ret tung, ret hurtigt. Og det er også det, vi kan opleve her. De vokser faktisk ret godt. Så derfor så har vi gjort meget ud af det, og finde de rigtige hastigheder, så de simpelthen ikke kan sætte sig fast. Men når de først sætter fast, så vokser de hurtigt. Derfor har vi også rensegrise, som er grundlæggende er en cylindrisk, ligner lidt en patron, eller hvad kan jeg sige, man skubber ind i røret, og ved vand skubber igennem røret, når vi har, og det slår så alle muslingerne af og skyller dem ud foran sig. Og vi har miljøtilladelse til at så at sige bringe det her biologiske materiale tilbage i havet. Vi har ikke lov til at bruge andre former for rensning. Vi må ikke putte syre i eller noget andet, som er meget udbredt i, specielt ved lystfiskere og andre hobbysejlere. Det må vi ikke gøre. Vi må kun bruge mekanisk rensning af hensyn til det sårbare miljø, der er her. Så det har været et godt samarbejde. Vi har lært meget, og vi ser frem til de sidste resultater, vi får fra Fiskerimuseet.